Det skal helt sikkert med. Hej, jeg hedder Lena, og jeg er sygeplejerske på Hovedstadens Kosmetiske Øjenlåg. Det er mig, som assisterer undervejs til operationerne. Det er også mig, som fjerner trådene efterfølgende. Jeg besvarer også telefonopkaldene, så det er også nogle gange min stemme, I vil høre i telefonen. Og jeg besvarer også nogle mails sammen med Helle, så af og til så er jeg også meget i kontakt med jer. Det er jo meget naturligt, at man er nervøs inden sådan en operation her, og vi prøver så vidt muligt på at skabe så god atmosfære som muligt, og prøve at gøre det så behageligt og roligt, som det nogle gange kan blive. En typisk dag for mig på klinikken kommer meget ind på, hvilke dage det er. De dage, hvor vi opererer, så gør jeg klar inde på operationsstuen, og har selvfølgelig med alle patienterne at gøre. De dage, hvor jeg ikke er med til at operere, der fjerner jeg tråde, har forundersøgelser og behandler også med laser. Det bedste ved at være i klinikken her, det er selvfølgelig at møde alle patienterne, se det fine resultat efterfølgende og være med undervejs i processen. Hvis du en dag skal have lavet en øjenlågsoperation, så glæder jeg mig til at møde dig.